Champions League. Champions League. Champions League. Champions League. Champions League. It's not for you. It's not for everyone. Ja, de to kampe nu her, der afgør, om vi får det bedste gruppespil, man overhovedet kan få. Den måde, som de præsenterer sig på og laver en kulisse, som er så vild, og bærer holdet frem også, fordi det har vi også brug for mod nogle af de allerbedste. Så bare unikt, altså. Meget unikt.